Velkommen til. I denne her video der starter vi Fluval Flex akvariet på 123 liter op. Vi starter med lige at tørre det af og gøre det klar indvendigt. Derefter kommer vi bundlag i, og så tilføjer vi nogle dekorationer og planter, hvorefter vi fylder vand i, så det er helt klar til fisk. Jeg håber du har lyst til at se med. Velkommen til Akvarist, tips og inspiration. Jeg skal starte med at nævne, at jeg ikke bliver betalt for at producere denne video, men er meget af udstyret er doneret til YouTube-kanalen Akvarist Tips og Inspiration af Akodim. Deriblandt også akvariet. Der er en video, hvor vi unboxer og gennemgår hele akvariet, så hvis du ikke har set den, så vil jeg anbefale dig at gøre det. Og der er også en video, hvor vi gennemgår meget af det udstyr, der skal bruges til det her akvarie. Blandt andet det bundlag, som vi lægger i akvariet lige om lidt, efter at vi har tørret det af indvendigt. Derefter der vil jeg finde nogle sten og planter fra nogle af mine andre akvarier, som vi skal bruge til at sætte det her akvarie op. Faktisk også nogle rødder. Jeg er sikker på, at det nok skal blive rigtig fint. Hvis du godt kunne tænke dig at se flere af denne her type akvarieopstartsvideoer, så husk at like videoen. Lad os se at komme i gang. Det er jo i øjefaldene, at temperaturen i lokalet og i akvariet ikke er den samme. Det skyldes i det her tilfælde, at der lige har været en ovn tændt, som selvfølgelig varmer lokalet lidt op. Men omvendt set, hvis du har et vindue åben eller en dør åben, så kommer der lidt kold luft ind, og så ændrer temperaturen sig i lokalet langt hurtigere end akvarieglasset i det her tilfælde. Hvor når der kommer vand i, så går det selvfølgelig endnu langsommere. Så åbner vi lige låget på akvariet, hvorefter at vi tørrer det af nede i med noget fugtigt køkkenrulle. Det er egentlig mest fordi jeg kan se, at der ligger lidt flamingo og sådan noget tilbage fra da vi unboxede akvariet. Så det er bare lige for at være sikker på, at der ikke er noget af det, der kommer til at ligge ned under bundlaget osv. Imens vi har låget åben, så kan vi lige finde ledningen til pumpen, som vi satte til, da vi unboxede akvariet. Så hvis du vil se mere til det, så vil jeg anbefale dig at se den video. Og vi får ledningen her om bag ved lampen, så den er klar til, når vi skal sætte akvariet endeligt til. Og mens vi er i gang med at rode med elektronikken, så kan vi også lige komme et varmelegeme herned, da der helt sikkert skal varmelegeme på det her akvarie. Og ligeledes tager jeg ledningen om bagved her, så den kommer ud rigtigt. Der er jo det her stykke, hvor lampen ikke går helt ned til akvariet, hvor ledningerne kan stikke ud bagved. Det er nemmere at få til at være helt på plads, når vi sætter det endeligt op. Eller lægger låget på igen, selvfølgelig. Det er altså i låget, at der er plads til, at ledningerne kan stikke ud på. Som jeg også viste i sidste video, så bruger vi det her substrat fra JBL til at lægge ned i bunden af akvariet. Omkring rødderne, der kommer vi sådan nogle gødningskugler her i, som også er fra JBL. Og de skal bare ned omkring rødderne, det kommer vi til. Oven på substraten skal der flodsand. Det her er 0,7 til 1,2 mm i størrelse. Og det skal skylles godt, så det gør vi med det samme. Vi starter her med lige at klippe et hjørne af. Sådan her. Og så hælder vi det op i en spand. Der er ingen grund til at hælde for meget op ad gangen. Det gør det bare sværere at skylle. Sådan her. Og så skyller jeg det og kommer derop i en anden spand og skyller lidt mere, og sådan bliver jeg ved, indtil vi er klar. Og med klar mener jeg den mængde, vi skal bruge, men her kan I se, efter jeg har skyllet det en enkelt gang, hvor meget skidt der faktisk både er i vandet, men også flyder lidt rundt på overfladen, og det er altså det, vi vil undgå at have i akvariet. Og her kan du så se, hvordan det ser ud nu, hvor det er blevet skyllet 5 gange. Umiddelbart er det rimelig klart. Jeg er jo helt vild med lugten eller duften af det her sand, når man står og skyller det. Det er ikke fordi, det lugter særlig meget på nogen måde, men det minder mig bare om nye akvarieprojekter. Sådan her. Det var en 10 kilos pose, jeg fik skyllet her. Jeg tvivler på, at det er nok, men lad os lige starte med at prøve at se på det her. Med bundlaget klar, klipper jeg substratposen op her. Og så hælder vi den i. Og substratet her hælder jeg bare ned. Sådan umiddelbart forholdsvis forsigtigt. Der er ingen grund til at lægge et alt for tykt lag, og der er heller ikke en grund til at få det helt ud til frontglasset. Få
fordi der ønsker vi alligevel ikke, at der skal være alt for voldsom plantevækst, tænker jeg. Og vi kan omfordele det bagefter selvfølgelig. Men vi kan lige så godt, når vi hælder det i her, placere det så nogenlunde, som vi tænker, vi gerne vil have det. Og det samme gælder i siderne, tænker jeg heller ikke, der er nogen grund til at lægge alt for tykt et lag. Eller noget overhovedet egentlig. Sådan der. Nu tager vi med en pensel her og fordeler det sådan ud nogenlunde, som jeg gerne vil have det, eller ret meget, som jeg gerne vil have det. Tykkere lag bag til, tænker jeg egentlig, og der er ingen grund til at få det helt op af ristene til filteret, og der er ligeledes heller ingen grund til at få det helt op af frontglasset og sideglasset, der hvor vi kan kigge ind i akvariet. Der er ingen grund til, at der gror kraftig plantevækst der. Og jeg kommer øget næsten en hel pose i. Og et lag på omkring et par centimeter eller sådan noget vil være meget passende. Man kan selvfølgelig altid kigge på emballagen, der vil ofte være anvisninger. Her til sidst tager jeg lige og kører en gang rundt langs kanten og fjerner det fra front- og sideglas. Da jeg som sagt ikke ser nogen grund til, at vi skal have kraftig plantevækst derude. Således, og jeg brugte bare en malerpensel. Så lægger jeg bundlag i, sandet i, flodsandet, og der prøver jeg bare at lægge et lag på et par centimeter eller sådan noget over det hele. Hvis du lægger et for tykt lag ovenpå, så vil nogle rødder formentlig have lidt svært ved at nå hele vejen ned til substratet. Så det skal sådan set bare være et forholdsvis tyndt, men stadig komplet dækkende lag, også når der eventuelt er rejer, snegle, maller og andre dyr, der kan finde på at grave lidt i det. Og i øvrigt vil jeg lægge bundlaget eller flodsandet her op af frontglasset til at starte med, så risikerer jeg ikke, at substraten skrider frem, når jeg lægger noget oven på den. Da jeg jo netop ikke ønsker at få substraten helt frem til frontglasset blandt andet. Jeg tog i øvrigt at fordele de 10 kg flodsand i 2 10-liter spanden, da det er nemmere at stå her og lægge det i, hvis spanden ikke er alt for tung. Sådan her. Den der lyse stribe, der går igennem, er i øvrigt fra lampen, der bare er vippet op, at siden af den ligesom laver sådan en stribe. Så det er altså ikke noget i sandet eller noget. Hvis vi ville, så kunne vi fordele bundlaget ud med malerpenslen nu også, men lige så snart der kommer vand i, så vil det automatisk fordele sig ud. Så det er kun, hvis du har lavet nogle unaturlige høje barker eller et eller andet, så kan du med fordel lige så godt fordele det ud, inden der kommer vand i. Men ligger det nogenlunde, som det skal være, som jeg synes, det gør her, så er der altså ingen grund til det. Og så er vi sådan set klar til, at planter og dekorationer i form af sten og rødder kommer i, så dem vil jeg hente. Så har jeg fået overblik over planterne, og jeg skulle til at sige, at vi nøjes med planter fra et akvarie, men det er bestemt ikke at nøjes, der er overvældende mange planter faktisk. Alle de her planter er taget fra planteakvariet med CO2. Planteakvariet på 112 liter, som blev sat op for cirka halvandet år siden. Der har dog ikke været CO2 på det akvarie i cirka 3 måneder, siden CO2-anlægget blev flyttet over på den sydamerikanske biotop, hvor diskersne går i. Prøv at se for eksempel den her rod, hvor der er blevet fastgjort Anubias planter på blandt andet. Det er helt vildt så store, de her Anubias planter er blevet, hvor de bare gror ud her. Super fint. Og endnu vildere er det faktisk her på den anden. De har også groet sig fast på en lavasten mere. Se her, helt vildt stor, og der er faktisk 2 kæmpe stammer inde i den her plante. Ikke så nemt at se. Der er en her og en her. Og der er faktisk flere skud her, som jeg er ret sikker på vil blive til nye stammer. Muligvis fordi, at den ikke rigtig kunne blive højere i det akvarie, den var i. Jeg kan også se nogle af de øverste blade her. Har ikke trives super godt nødvendigvis, fordi de er vokset op og har ramt låget i akvariet, og lyset, som bliver varmt osv. Men rigtig fine planter, som jeg tænker, jeg lige vil beskære en lille smule eller dele op i flere planter, sådan nogle Anubias planter her, kan man bare tage og klippe over forskellige steder, og så har man faktisk 2 planter. Så jeg vil dele den her plante her op i lidt flere, også fordi at den her er alt for høj til akvariet, som den er. Som du så før, så er der altså også en masse mindre planter herover, som vi bestemt nok også skal bruge og plante rundt omkring. De er også rigtig fine.
Og vi skal naturligvis ikke glemme, at der også er sådan nogle lavasten her med mos på og en masse mos, vi tager fra akvariet. Jeg har bare ikke taget det hele op endnu, da der formentlig vil være en masse rejer i, så venter jeg med at komme det i, til der er vand i akvariet. Men vi har sådan nogle sten her, lavasten med mos på, og så har vi også nogle, hvor der gror planter på, som også er rigtig fine, og dem kan vi også lige så godt sætte i. I kan faktisk lige se her, nu har jeg beskåret planterne. Den her fortryder jeg lidt, jeg tog anubisen væk i toppen, fordi heroppe er den ikke helt lige så flot. Der var det nok lidt pænere med anubisen, der gik op, men det kan jeg ikke gøre om nu, og det skal nok blive pænt alligevel. Og jeg kunne have klippet meget mere af, også her i den anden side. Men der er noget trærod her, også som det sidder på, så jeg tænker, det er okay. Der faldt lige et blad af. Jeg har faktisk kun beskåret en 4-5 blade, eller sådan noget, som var lidt gullige. Så det er ikke så slemt. Jeg kan se, der er faktisk et her, som vi også lige tager af. Sådan der. Derudover, hvis I kigger herover, så er her meget af det, jeg har klippet af. Kæmpe store anubiasgrene. Og der er en hel del af dem. Super fine. Og to til. Her. Og en til her. Så må vi se, hvordan jeg får plads til det hele. Igennem hele den her proces har jeg øvrigt sørget for at holde dem fugtige med en forstøver. Og nu skal vi indrette akvariet med planter og sten. Jeg starter med at komme først de største sten og planter i, som ligesom hænger sammen. Og så fortsætter jeg med nogle af de mindre og mindre hele tiden. Og til sidst så rykker jeg lidt rundt på det for at få det hele til at gå op. Der er dog en del planter, som der ikke blev plads til, især af de store anubias, som jeg klippede af. Der er også kommet nogle mallehuler i, så vi er forberedt på, at der kan komme maller i. Og ellers kan jeg altid pille dem op. Sådan her kom det til at se ud. Nu lægger vi lige låget på kortvarigt, bare for at I lige kan se det, inden der kommer vand i. Jeg bruger forstøveren igennem hele processen for at holde planterne fugtige. Sådan her kom det til at se ud. Lad os så se at få vand i. Så åbner jeg låget igen, så vi kan komme til med vandet. Vi lægger lige lampen ned igen, sådan så vi kan få filtermediet op. Det var jeg nemlig lige ved at glemme. Sådan her ser filtermediet ud, når det kommer. Vi kan tage de her to poser ud. Den her tænker jeg ikke, vi bruger til at starte med. Hvor at det her skal vi naturligvis bruge. Vi kan lige starte med at skylle selve filtersvampen. Og så tager vi her og åbner denne her pose. Og det skyller vi så også. Så folder vi det igen, cirka på midten. Og kommer det ind i her. Og så sætter vi den tilbage i akvariet. Og ned med filtermediet igen. Så kan vi igen stille lampen op, så vi kan hælde vandet i akvariet. Jeg tænker, at vi hælder vandet direkte ned i filterkammeret, for ikke at skylle bundlaget rundt. Forhåbentlig bliver det forholdsvis uberørt på denne måde. Det havde naturligvis været rigtig smart at ordne filtermediet, inden der kom planter i akvariet, så det vil jeg anbefale dig at gøre. Sådan her ser det ud. Nu fylder vi det videre op. Men jeg holder dem fugtige under hele processen med en forstøver, så det skal nok gå fint. Men en rigtig god idé er selvfølgelig at gøre det, inden du går i gang med at indrette akvariet. Som du kan se, så skyller jeg også lige alle skraberne. Alt efter hvor meget bundlag, sten, planter osv. du har fyldt i akvariet, så skal der ca. 11 tl spande til at fylde akvariet op. Du kan naturligvis også bruge en haveslange direkte fra et blandingsbatteri, hvis du har mulighed for det. Lad os så få startet pumpen og se, hvordan det kører. Så fint. Det her er nok en lidt bedre vinkel, og så lægger vi låget på rigtigt. Sådan her. Og sådan her kom det til at se ud med vand i, hvor det hele kører. Super fint.
Udstrømningen ser rigtig fin ud og skaber fin bevægelse i overfladen, men lad os se mere på det i en fremtidig video. Hov, vi skal selvfølgelig lige huske at have algemagneten på igen. I forhold til lyset på akvariet, så får det sin egen video, derfor har jeg i første omgang bare sat det på samme timer som reolen ved siden af. Jeg var lige ved at glemme gødningskuglerne, og det går naturligvis ikke, så nu har jeg tilføjet en herinde bagved. Og sådan her kom det til at se ud rigtig fint. Der er virkelig mange, der har spurgt til, om pumpen larmer. Jeg ved ikke, om du kan høre den nu. Jeg kan høre den en lille smule, og jeg har faktisk kommet noget filtersvamp under den og på siderne, så det er i hvert fald ikke fordi, at den rør siderne af akvariet, eller bagsiden af akvariet og det her filterrum, den er gemt inde i. Det er ikke fordi, den larmer meget, men jeg kan dog godt høre den, hvilket jeg synes selvfølgelig er lidt ærgerligt. Og i og med, at I er forholdsvis mange, der har spurgt til netop lydniveauet, og jeg også selv er ret sart med lyden, så har jeg fundet en god løsning til det, og det er nemlig at bruge en Hydor Pico 1150 pumpe, som jeg vil skaffe, og som vi så sætter i en kommende video. Lad mig dog understrege, at det bestemt ikke vil være alle, der vil finde det nødvendigt på nogen måde. I kan formentlig overhovedet ikke høre det her på optagelserne, hvor jeg trods alt sidder lige ved siden af. Men det er altså en mulighed, og den her hydropumpe er ikke specielt dyr. Husk dog altid lige at tjekke, at pumpen ikke ligger op af akvarieglasset eller noget andet, der får den til at larme. Så lyden fra pumpen i det her akvarie er bestemt ikke noget, jeg vil mene bør afholde en fra at anskaffe sig det her akvarie. Tværtimod, jeg synes, det tegner rigtig fint, og jeg er virkelig spændt på at se udviklingen af akvariet. Så alt i alt synes jeg, det ser rigtig fint ud, og jeg er også rigtig glad for opsætningen. Der er helt klart lidt flere planter i, eller en del flere planter i, end jeg først havde tænkt mig, nok især her i venstre side. Måske skulle jeg ikke have sat den store Anubias ned, som sidder på nogle lavasten. Men om man ser, så kan vi altid lave det om. Jeg er rigtig glad for, at det er blevet sat op, og jeg glæder mig til at få nogle dyr i. Og jeg er sikker på, at det nok skal udvikle sig rigtig fint. Vi har blandt andet i akvariet her nogle store Anubias planter, som gror på nogle lavasten blandt andet. Vi har mallehuler og mos, flere andre fine frodige planter, og der er flere mallehuler og lavasten, samt en trærod her i højre side, som går ind over midten, og der er det planen, at jeg skal sætte noget mos på. De her bobler, I måske lige kan ind på glasset, kan vi faktisk fjerne med algeskraberen. Og ja, nu blev glasset vådt, fordi at jeg selvfølgelig har haft den skyllet. Altså våd på ydersiden. Jeg har lige flyttet algeskraberen om på forsiden, og nu kan I se her, så kan jeg bruge den til at fjerne boblerne på glasset. Den er dog stadig våd, for da jeg skyllede den tidligere, så jeg skal lige have tørret ydersiden af glasset bagefter. Sådan der, super fint. Så skal vi bare lige tørre det. Som du kunne se, så fungerer algeskraberen altså rigtig fint, også på det buede frontglas. Husk, at du kan se alt om det her akvarie, det udstyr, der bliver brugt til det, samt latinske navne på planter og dyr inde på hjemmesiden under akvarier og Fluval Flex 123 liter. Og sådan her kom det altså til at se ud. Rigtig fint. Jeg tror muligvis, at jeg flytter nogle rejer og snegle over i. Der er allerede et par snegle i, som sad på planterne, som jeg bare tænkte, de kan få lov at komme i. Og så er der givetvis også nogle rejer, som har holdt sig inde i mosen og sådan noget. Men nu er akvariet i hvert fald blevet startet op, og det er gået rigtig fint, synes jeg. Jeg håber også, at I har synes om den her video. Nu ser jeg frem til at sætte nogle dyr i det her akvarie. Nogle fisk, vel og mærket. Blandt andet også rejer og snegle, tænker jeg, uanset hvad. Eller formentlig uanset hvad, i og med det er et planteakvarie, så tænker jeg bestemt, at vi skal have rejer og snegle i til at hjælpe med algerne. I øvrigt, mange tak, fordi der er så mange, der har engageret sig i at komme med input til, hvad der skal i det her akvarie igennem flere videoer faktisk. Det er jeg rigtig glad for. Hvis du synes om den her video og den her type video i det hele taget, og gerne vil se flere opsætninger af akvarier, så husk at like videoen. Du kan også abonnere gratis på den her YouTube-kanal, hvis du ikke allerede gør det, så du ikke går glip af fremtidige videoer. Mange tak, fordi du så med, og på gensyn i næste video.